kommer jeg til at smide på min lille søster. Nå. Hej, nu er vi på mig. Hej, og vi venter. Der kommer Morty! Morty! Nå. Men nu går vi afsted, og nu er vi nye turen sammen med jer. Hvis I har lyst til det. Der kommer bussemanden. Farvel, bussemand! Ha' det godt! Nej, vi skal gå afsted. Vi stopper ikke videoen nu. Hey Jeppe, vi skal lige snakke med dig. Nå, Jeppe, du har fået en ny jakke. Ej, Flemming. Ej, Flemming trådte i en stor lort. Flemming, må du gerne skyde den der, den ser lidt lækker ud. Ej, der er endnu en lort. Det er lort 3. Ej, Flemming. Nå, Marti, hvad har du lavet i skolen i dag? For min onkel. Ja, det skal vi lige snakke lidt om, Jeppe. Hvordan har du med det? Hvordan kan bilen være så sofjoller? Er det ikke meget ulækkert, fordi bilen er sådan en kæmpe lyd? Nej, en cola-dåse. En gammel cola-dåse. Hvad, Martin? Ved du hvad? Bilen Henning om. Hun voldtager Julius Caesar. Okay? Ved du hvad bilen gør? Hun selv så stik for det går. Hele tiden. Vi kommer ikke engang op i et sekund. Nej, så skal vi rydde op i klassen og alt muligt mærke. Sådan en sygt dyr. Sådan noget pis. Hun er sådan en lortenosse. En lortenosse. Vi fik en kommentar til Jeppe om en lortenosse. Ved du hvad? Det er også Bitten Lind. Kasper, hvordan har du haft det i dag? Det er Bitten Lind. Det er Bitten Lind. Det er Bitten Lind. Det er Bitten Lind. Ej, det er helt varmt. Jeg har hånden ovenpå. Jeg er overhovedet sikker på, at hun hedder Bitten Lind. Ja. Er det ikke Bitten Lind? Det var god. Kasper, har du haft en god dag i skolen i dag? Ja, for det præsten hedder jeg ikke Kasper. Jeg hedder Niklas. Nå, du hedder Nok. Ja, I må godt kalde mig Nokkus. Er den spids? Er spids som en tysemand? Spids. Til elevrådsmødet. Det er en god bil! Hey, prøv at se her! Min elevrådskamera! God bil! Ja, au! God bil! Det var fandme en hurtig bil. Nu skal vi lige over vejen. Se valgfart til elevrådsmødet. Ja, Jeppe. Nu skal vi lige over vejen. Nej, vi skal tage skål til! Vi må bare vente til vi er over igen, ja. Ved du hvad, han fandt en lille bitte minikniv ved Susannes nøgler, og så sagde hun, så sagde han, det er en god forsvarsmanøvre, hvis der er nogen, der har en pistol, fordi sådan en undvil. Med undvil. Jeg er med den der. Undvil! Hej, mand! Nu er det Flemmingsk. Nu er det Flemming Bolden her. Flemming, nu skal du stribe. Det er håndvis. Og han snosser, de vælter. Om kul. Hvor det gør de igen, Flemming. Vi skal lige have den i slow. Skal vi sige farvel? Ja, vi skal til at runde af. Se den bil derhen, den har sådan... Ja, nu kommer Norge mod os. Fedterav. Det er Fedterav. Fedterav. Det er Fedterav. Han er så fedt. Er der noget, I vil sige, inden vi runder af? Ja, næste gang ses sådan en sne på banen her, ikke? Ja. Men ved I hvad? Vi siger tak for i sommer. Vi ses! Nej, vi skal lige over til klubben. Nej. Vi skal over til klubben. Vi skal lige... Hej, Axel. Hej, Niklas. Jeg hører net, så godt jeg kan se på min sko. Men, Daniel. Ja, noget, du vil sige? Vi skal aldrig prøve at strippe. I forhold til Jannik, han er meget bedre. Flemming er meget bedre, ja? Ja, Flemming han er bare sådan en... Han vandt rent faktisk DM i mandstrid. Men jeg skal lige sige, at Flemming han er lidt for fræk til mig. Nej. Altid tager chancen. Bare ikke i trafikken. Nej, det er jo det. Det er nemlig det. Ja, lige så meget snart. Ja, der hvor han vælter ud. Ej, hvis man kigger op på bilen, så kan man se, at der er sådan en rundt. Den ting drejer rundt. Ja, den er nice. Den skal jeg lige have i slow. Når man siger i Sønderjylland. Ja, hvis I kan se derovre, så er der sådan nogle tykke damer. Pas på! Jordskald! Se, den kommer. Moin alle sammen. Nu kan I se, at Jeppe han er på vej over i klubben. Vi ses.